Hej YouTube. Jeg er i stor knibe. Jeg skal nok passe på den. Mig og min veninde, vi vil gerne bage kage, men vi aner ikke, hvad for en kage vi skal bage. Det rimede! I try to be cute, but just to help that I'm melting. I fell into the crack, and I'm trying to get back. If all the cool on what I'm now beginning in my business, enough for school. Ej, det var et dårligt tidspunkt, det der. Nå, men vi er i kageknibe. Vi vil gerne lave noget kagedej og spise det. Vi er i kageknibe. Hvorfor hedder vi der mere? Vi er i kageknibe. Ja. Og så vil vi gerne lægge sådan nogle sjove videoer ud. Jeg har en idé, vi kan lægge en giveaway på min Facebook. Giveaway? Nej. Askers. Men hvad er det hedder? Min Facebook, hvis I gerne vil være med i den der Askers. Det var Askers, ikke også? Jo. Så hedder jeg Malene Dalgaard Nielsen, og ja, det kan jeg ligesom lige følge lidt med i. Men i næste video, så kravler jeg ned på det der tag, og videre ned ind i tredje dagen. Så, hej!